fredag den 22. februar 2019. Jeg er lige gået en tur ud i vores nye restaurantprojekt for at vise, hvor langt vi nu er kommet med de forskellige ting. Og hvis vi lige vender os rundt her og kigger ind i køkkenet og ind på lageret, så kan vi se, at vægge faktisk hele vejen rundt, de er bare ikke lavet helt færdige på toppen. De to vægge er færdige på toppen. Den der mangler en halv brik, og de to her, de skal mures helt op til den nederste lige hjernen længde deroppe. Så det bliver nok gjort i dag. Og så er den her, jeg står ved i enden her, den har man sat den første brik på gulvet, og den skal også mures op til den der tvær hjernen stolpe der. Så det bliver en mur, der er lukket helt til. Så fik vi jo sat nogle planter i jorden i går. Og vi har solen lige herude. Hvor har vi solen? Vi har solen derovre. Der har vi solen. Sådan. Og så har vi fået et par planter sat i jorden her i går. Og det er vigtigt at lige få sat gang i at få vækst til at begynde at... Var det kap? Det er vigtigt, lige så hurtigt du kan, få nogle planter i jorden, så de kan få fat. Og det er det, vi har gjort her med pav, altså med kokos. Og det her foxtail. Det er to plantetyper, det er to palmetyper, man bruger meget i Thailand, når man dekorerer, når man skal plante. Og det gør vi også her. Så har vi en herovre. Den her guaybaipat. Det vil sige, at hvis du kigger på neden, så er der 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 stænger, 7 grene, kan man sige, hvor der er blade på hver, der så kommer op som sådan nogle kæmpe blade, der laver en rigtig god skygge på solen. Så dem har vi også valgt. De kommer op på et, to år, så vil du ikke kunne se det hus derovre, for bare blade, der bliver rigtig store, og der bliver nogle stykker, der bliver nok 10 blade i en vifte. Dem har vi et par stykker af, og så her har vi de små grønne murbær i tre forskellige arter. Og det er jo selvfølgelig dem, vi både kan lave te af. Og så har vi de her murbærbær, som man også kan spise, som er rigtig gode på vitaminer. Og så laver vi ligesom en bro, hvor den plante, der står, den række, der står her, de får lov at gro over i en vælving til den anden, og så bliver de sat sammen. Så kan man sidde inde i sådan et lille hus her og spise. Så kan man sidde og spise bærne også. Og så i Thailand er det jo meget smart at tage selfie. Og så kan man sidde derinde med sådan en grøn, ind i sådan et grønt hus og tage billeder og spise, for en sags skyld. Men så har vi selve restaurantbygningen her. Gulv, det er jo selvfølgelig halv byggeplads. Halv byggeplads endnu. Jeg kunne se i går, der var han ved at male. Anden gang er det sort på oven her. Og han, det her lejlungmar, det vil sige, han tager fra oven, og så kommer han hernedad og hernedad med det sorte andengangsmaling. Når det er gjort, og væggene er færdige, så skal de jo pusses. Når væggene er blevet pusses, så skal vi til at lægge klinker på, og så skal vi have lavet en bardisk. En bardisk, den bliver lavet af jern, og den bliver ikke til at flytte med. Den bliver det her tavorn. Tavorn, det betyder, at den skal stå der for evigt. Den kommer til at stå lige på den mur der. Du siger, der er en mur, men der i der, så er der en bardisk, og så er der en væg derhenne. Og i midten her, kan man sige, der kommer bardisk, eller disken, du betaler penge, og de skal dekorere de her kager, når det er, der kommer folk, der skal købe kager. De skal med hjem til fødselsdag, for eksempel. Det kan man jo også købe her. I enden her kommer til at stå i det køleskab med kager, i sådan en dekorationskøleskab til kager. Og ellers så kan man købe øl, spiritus, sodavand, alle drikkevarer, madvarer, og som sagt, vi vil forsøge på at lave mandag, onsdag og fredag middagen med danske gammeldags retter, f.eks. frikadeller, sovs og kartofler, flæskesteg, sovs og kartofler, en dansk bøf med blødløg, sovs og kartofler. Og alt det hele skal ikke koste over 200 baht. Så omkring for 200 baht kan du komme og få en rigtig, rigtig lækker dansk middag i de her omgivelser her, ude i Sam Klaro, her i Udon Thani. Det kan man få hver mandag, onsdag og fredag, se og kigge og få
en let brise, ligesom her. Der er en let brise. Brisen vind er lidt kølig, og alligevel 26 grader. Og det er bare så skønt, så skønt. Og her kan man sidde og kigge ud over markerne, når man lige vender sig rundt her. Og det er også en kæmpe lækker, lækker udsigt. Nu er vi gået i gang med at lave pus, cement til pus. Og det er det, der skal foregå nu her. Det er, vi skal de sidste brikker på væggen bagved, så vi kan få den rigtige højde lavet færdig på selve køkkenbygningen. Tak fordi du kigger med på update her fra Sam Plau Cake, Udon Thani, den østlige Thailand. Der kommer vi tilbage, lige så snart det næste update står foran kameraet. Kan I have en rigtig, rigtig god fredag og rigtig, rigtig god start på den nye weekend her i Thailand og i Danmark, og hvor I nu er, hvor I nu befinder jer. Vi ses på gensyn.